Og det betyder, at vi først og fremmest skal have tændt vores kalenderlys. Så, ja. Yeah. Så bliver det endelig jul. Eller, nej, det gjorde det jo ikke, men vi er ikke godt helt, på vej. Men vi er godt på vej, ja. I dag, der skal vi så åbne vores julekalender, Rasmus, og ikke mindst skal vi lige tjekke julesokken. Og så vil vi da selvfølgelig lave noget mere julepynt til vores juletræ. Da den ikke er lige så beklædt endnu, men det bliver den vel til juleaften. Ja, det håber vi på. Nu skal vi tjekke vores julesokken, så det går jeg lige om at gøre. Det må du. Eller gøre. Vi må håbe, der er noget i dag, vi gjorde noget. En top. Sker en top? Ja, det kan det ikke være. Ja, det er okay. Nå. Så må vi se, om der er noget i morgen, Rasmus. Det må vi på, der. Det må vi jo. Vi krydser fingre i hvert fald. Da vi nu tænker på grøn energi, så laver vi simpelthen vores julepynt ud af aviser, ligesom vi gjorde sidste gang. Ja. Så vi tænker meget grønt. Ja. Skål miljøet, når vi kan. Kan vi lige. Det er lige det, vi kan. Ja, skal vi i gang? Som I kan se her, har vi lavet nogle julejar. De er meget simple at lave. Du laver dem ved at tage noget avispapir, så klipper du hjertet. Dernæst så klipper du nogle hank. De hanke, dem folder du så du får en lille lykke op i toppen med en sammenlignende i bunden, og så taber du den bare på bagsiden. Så har du et julejar. Ja. Det har man. Og hvis man så vil lave dem lidt mere avanceret, så kan man sige, at man tager to stykker, som er ens, til at sætte dem sammen med det der, og laver så selvfølgelig et hank, og sætter dem imellem, så får du en, du kan putte noget i. Et slags hjertekrammerhus. Meget simpelt, man kan lave mange ting, som jeg vidste. Det ser meget smukt ud, synes jeg selv. Det er rigtig godt med genbrug. Ja. Det ser faktisk utroligt godt ud. Jeg havde faktisk forestillet mig, at det ville blive værre, faktisk. Ja, men det er faktisk meget godt ud med det ris. Det bliver sådan. Ja. Nå, Rasmus, hvad skal vi nu? Nu skal vi åbne vores julekalender. Tager du den lige så? Ja, nej. Nå jo, jeg har sgu lige her. Nå! Ja. Her er Rasmus. Hey. Nå, ja, det er det sgu også. Ja, men det er sgu lige. Tak skal du have. Nå, vi skal finde den tredje. Den tredje? Jeg har fået en lille. Jeg har også fået en lille. Chokolade. Jeg har fået en klokke. Jeg har fået en pakke. Det vil sige, at det er snart lille, kan jeg mærke. Skål. Ja, chokolade bliver bare bedre. Ja, det skal være meget bedre. Og det bliver sikkert endnu bedre. Det var alt, vi havde for i dag. Så vi ses jo igen i morgen. Det gør vi jo.